Jeg hedder Jan, og jeg er gartner i Væksthusenes Tropehus, og jeg har været her i 39 år. Primært passet sommerfuglene i de sidste 21 år, vi har haft dem, og så dammen. Sommerfuglen hedder Heliconius cygno og kommer fra Syd- og Mellemamerika, og den er herinde, fordi at det er, de skaber noget liv i huset. Der ligger æg på passiflora, og primært på slyngtrådene, som er sprøde, så når det lille æg efter en 3 dage bliver til en larve, så er der sprødt mad, den kan spise. Samtidig med, så er slyngtrådene, der er for lidt, eller der er ude, som her, de ligger tættest på hjerteskuddet eller topskuddet, og det er de mest sprøde blade på planten. Vi holder bestanden af sommerfugle ved lige ved at sørge for, at der er foderplanter nok til dem. Larven skal spise passiflora, og vi skal sørge for, at passifloren er stor nok til, at den kan blive spist, uden at den selv dør. Så sørger vi for, at der er nogle nektarplanter til dem. Guarania og nogle ciguaer, altså nogle cucurbitaceae, agurkfamilie og nogle andre typer, som de godt kan lide. Og lantana har vi over ved dammen, den kan de også godt lide. Så på den måde kan vi holde dem ved lige. Om vinteren er vi nødt til at give lidt honning som tilskud, fordi at der er ikke så mange blomster, og så er der heller ikke så meget nektar og så meget pollen. Honningen giver vi i nogle små fødselsdagslys i forskellige farver. Vi har prøvet at lave flotte glasblomster, men de er for glatte, så der kan sommerfuglen ikke lande på. Så de foretrækker de små fødselsdagslys for børnelagkagerne der. For at komme hen til næste nedslag, skal du fortsætte hen ad stien, der drejer omkring tårnet. Når du kommer derhen, hvor stien deler sig i to, skal du følge stien rundt til højre. Cirka hen ved døren, der fører ud af truppehuset, skal du blive ved med at gå rundt til venstre, og umiddelbart efter vil du se en lille sti, der fører ind mellem træerne. Her skal du gå ind, og du skal følge den lille sti hen til den lille bæk. Når du lige er kommet over bækken, så vil du inde på din venstre hånd kunne se en stor, meget karakteristisk palme. Og med lidt held vil du også kunne se 2 tynde stammer. Det er lige her, Helle fortæller sin spændende historie.